Hvad for noget? Jo, at vi skulle mødes her. Hvad pudsigt er der i det? Du går her og hænger hele den udslagende dag, mens nandingen må slide for føden. Det havde sgu været mere pudsigt, om jeg havde set dig bestille noget. Du kan være glad for, at jeg får fint til at tage til genmæle over for dine grovheder. Men det kan jeg fortælle dig, at jeg får uden at passe mit arbejde, og så måtte passe dit. Mit? Hvad skal det sige? Jo, Ellen bad mig om at gå ind til købmanden med alle dine tomme flasker. Nu er du åbenbart forsømt igennem længere tid. Ja. Nå, men tak du. Tre gange har jeg måttet slæbe, så armene de hang hen ad asfalten. Men så lånede jeg Jørgens lejevogn, du ved, den lille lyshøj nummer 3. Den lille snotte, du ved, ham der altid har forkølet. 42,75 kr. Det var, hvad jeg fik fra dem. Værsgo. Ja, tak for det, Maja. Det var jo pænt, der. Ja, tænk jer. Det synes jeg også. Åh, du. Maja, du må måske have en bajer for ulejligheden. Ja, må den ikke. Prøv da lidt, de lille snoabe. Emma, lad mig få en kælderkold til at klare trappen med. Og så skal min gamle ven, Maja. Hvad pokker det? Vi drikker te. Ja, det kan jeg sgu godt se. Hvorfor gør I det? Er I syge? Nå, der er rom i. Nej, så er det ikke te. En udmærket drik, også uden rom. Den både læsker og kvikker. Og så er te billig. I disse tider må man jo tænke på at spare. Ja, og det skal så gå ud over mad. Te? Oh, nu. Nej, du skal da spare, skal det i hvert fald ikke være på et livsvigtigt område. Man må projektere, ligesom når det gælder statsfinanserne. Som nu for eksempel... Så, Olsen, lad dig nu ikke distrahere. Du blev afbrudt i noget lige før. Hvad mener du? Jo, du sagde, lad mig få en kælderkold til trappen. Ja. Og så skal min gamle ven Meyer... Ja, så blev du afbrudt ved at se alt det der te-pjask. Hvad var det, du ville have sagt? Er der noget bedre end et glas øl efter dagens møje? Du skulle snakke om dagens møje. Olsen taler altid, som om han var den eneste her i verden, der bestiller noget. Ja, ja, det er rigtigt, Emma. Det har jeg altid sagt. Hold din mund, Maja. Vi ved alle sammen, at du går og dankderer den. Nå, der må jeg nu tage Maja i forsvar. Jeg har set ham slæbe ind til flere sække tomme flasker til købmanden i dag. Ja, ikke også? Og jeg har solgt 16 hvide muser en finke. Det skal man også anstrenge. Og jeg har tegnet en forsikring hos en kunsthandler. Det kræver skam sin mand. Ja, men I slæver ikke i det. Nå, ja, ja. Nogen er skabt til at slæve. En anden behøver bare at bruge hjernen. Hør her, din lille orm. Er du fræk? Ja, hvis I tror, det ikke kræver hjernen at flytte, så tager I meget fejl. For eksempel i dag, vi flyttede for en sagfører fra en fjerde sal i en gammel ejendom. Fine ting, kan jeg forsikre jer. Der var både rokoko og Christian den fjerde og bonebarok og hvad ved jeg. Ned ad en smal trappe, helvedes tungt. Men mig og makkeren, vi klarede den, du. Ikke en skramme. Jeg vil godt lige at se, hvem af jer, der kunne klare den. Du har ret, Olsen. Det er sjældent at se nænsomhed og fysisk styrke forenet som hos dig. Og så skulle I se malerier. For 2 millioner, sagde konversatoren. Så fine var de nemlig. 2 millioner. Ja, nok var de flotte, men alligevel. 2 millioner. Ja, ham kunsthandleren, jeg fik i fælden i dag, han havde også fået en formue. Og det mest fantastiske er, at kunstnerne dengang de levede ikke fik en rød reje for deres arbejde. Jamen, det er jo netop det, der er fidusen. Man skal købe kunstnerne, inden de bliver berømte. Det er der mange, der tjener masser af penge på. Jamen, det må jo være skattefrit. Det er der ingen, der kan kontrollere. Det er den helt store fidus. Så, Olsen. Ikke flere skattefiduser. Nej, Olsen. Nej, det har vi ikke kræftet til. Jeg skal sent glemme mit loft. Ja, men jeg må nu give Olsen ret. Det er en af de bedste måder at investere sine penge på. Men man skal have næse. Ja, selvfølgelig. Man skal have på fornemmelsen, hvad for kunstner der er noget værd om 20 år. Ja, nemlig. Ja. Jeg tager ved på, at man kunne have købt det skilleri af Picasso, da han var for 2 bajer. Hva? Og så i dag... Vabahar, kasse. Hvis I virkelig er så interesseret i kunst, så har jeg noget herude, som måske kunne have interesse. Måske der er en Picasso imellem. Det er snart mange år siden. Der boede en hel masse malere herovre i nummer 13. Ja, de havde hele baghuset. Der var et ugudeligt leben. Penge havde jeg selvfølgelig aldrig nogen af. Og så en gang imellem, så lod jeg mit gode hjerte løbe af med mig og gav dem kredit mod at få nogle af mesterværkerne i pant. Der kan ikke have været meget ved den, for der er aldrig nogen, der har løst dem ind igen. Så flyttede de pludselig alle sammen, da huset skulle rives ned. Senere er der aldrig nogen, der har spurgt på dem, så meget kan de vel ikke være værd. Nej, det ved Gud. Hvis det skal være kunst, så er jeg i hvert fald ikke forstand på kunst. Fuldkommen rigtig, Maja. Du har ikke en skid forstand på kunst. Heller ikke på kunst. Åh, må jeg være her. Jeg vil bare sige dig, at jeg kommer fra en meget kultiveret hjem, og vi havde flere håndmalede billeder i familien. Ja, det var ikke sådan noget pjat som det der. Gud, hvad ligner det? Afrigt hår.
kunst. I vores dag skal det ikke ligne noget. Hvis det gør det, så er det ikke kunst. Har I hørt? Nu er Olsen også kunstkender. Larsen, de kommer også fra et bedre hjem. Hvad mener de? Ja, jeg vil helst ikke udtale mig om den slags. I hvert fald ikke for kategorisk. Det er meget svært at sige noget om, hvad der er kunst. Jeg for min part, jeg foretrækker nu, at det ligner. Jeg kan ikke lide at være i stue med noget, jeg ikke kan se, hvad er. Nej, nu skal I se. Se her. Så det kan jeg altså så godt lide. Se, hvor solen får græsset til at lyse. Og den lette, luftige sommerhimmel. Og så den lille kald derhjemme. Man kan se, at kunstneren har holdt af den kald. Ævel, det ligner et postkort. Hilsen fra Kalvehave. Ja, hvad galt er det med det? Du kunne rigtig trænge til at komme ud, hvor man hører frøerne kvække fra kæret og en fjern ko, der brøler. Hvad mener du, Clausen? Du har forstand på dyr. Ja, dyr. Ja, altså, fagmand, så vil jeg jo nok sige, at den der kald, den er helt forkert. Kan du ikke se det? Det der, det ben, det vender jo helt den forkerte vej, ikke? Den er alt for kort over nakken. Nej, Maja, det der, det er ikke nogen smuk kalv. Nå, ja, hvad så? Alle kalve er vel ikke lige smukke? Jo, det er ligesom med mennesker. Gud, om måske er den syg. Ja, netop. Ja, den er ikke rigtig rask. Den er dårlig for byen. Og måske er den halv den stakkels lille kalv. Ja. Den er heller ingen venner. Den er helt alene. Se, de andre er så langt væk. Og det er derfor malerne synes så godt om den, at han har ville male den. Ja. Det er godt med de plader, Maja. Jeg er så ved på, at det lille bælarm er en som en udmærket kaldesteg. Det er det, man har kaldet til. Cool, nej. At du kan være så kynisk. Så, venner, nu må I ikke komme op og skændes. Er der nogen af jer, der vil købe, for ellers så pakker vi sammen igen. Nej, tak, Emma. Det der, det er ikke noget for mig. Jeg tror lige, jeg vil undersøge, om der er nogen navne imellem først. Jeg siger som Larsen. Man skal først være helt sikker på, at det er navne, man køber. Nå, og lige før havde du så meget forstand på det. Så jeg vil nok hellere købe hos en kunsthandler. Det er slet ikke umuligt at snart inventere et godt billede. Det er jo en god forretning, sister. Åh, for sand, det lede. Så hvad skete der nu? Så! Du må ikke komme endnu! Det var kun et øjeblik. Så, nu må du godt komme. Nå, hvad mener du så? Jo. Flot, ikke? Jo, det er pænt. Jeg kan godt lide de farver. Ja, ikke? Dejlig maleri. Jeg sagde også til mig selv, men det samme jeg så det, det er lige dig, Olsen, det skal hænge i din stue. Ja, jo. Farverne er smukke. Det er ligesom, det gør stuen meget større. Ja, ikke? Ja, der er perspektiv og dybde. 650 kroner. Jeg siger dig, det er fundet for de penge. Det er en ægte Helge Hansen. Helge Hansen? Ja. Ham synes jeg aldrig, jeg har hørt om. Nej, netop. Det er der ingen, der har. Det er jo der, fidusen ligger. Hvis man havde hørt om ham, så er det billede kostet en formue. Men om 10 år, du, når alverdens museer slås om hans billeder, så kan hun måske få 10.000, 20.000 for det billede. Ja, det sagde kunsthandleren i hvert fald. Har du været hos kunsthandler? Jeg vidste ikke, du var begyndt at interessere dig så meget for kunst. Nå, kunsthandler måske for meget sagt. Det var en lille biks ude i Vandløse pæn, forstår du. Det er sådan nogle steder, man gør de helt store fund. Jo, vel, jeg er faktisk begyndt at interessere mig for kunst. Det er sådan noget, der kommer med årene. Livet er andet end bajer og den slags. Der er andre værdier. Nå, dessuden må vi også tænke på William. Han har godt af omgås kunst og civilisationer og sådan noget. Kan I så lade være med det? Ja, jeg skal nok få fat i dig og synge noget pisseri. Jeg skal klæde jer til din far. Selvom det sikkert ikke hjælper. Gud døde mig. Det skulle mor bare have set. Stand, stop. Altså, I må ikke komme
ind. Hun er, hvad der sket? Er Clausens kvælerslange sluppet løs? Nej, hvis det bare kommer det. Det er noget, der er meget, meget værre. Er du ved at køre hovedring? Jeg troede, det skulle vente til foråret, når vi lige skulle have malet. Jeg er bange for, at vi bliver nødt til at male nu med det samme. Jeg kan ikke få dem væk. På hvad væk? Tegningerne. Disse frygtelige tegninger. Jeg har heldigvis aldrig set noget lignende. Ikke siden jeg besøgte toilettet på jernbanestationen i Jellinge. Nå, det er den slags. Ja, netop. Og hvis det ikke var, fordi jeg vidste, hvem det var, der havde tegnet dem, så ville jeg tro, det var en syg person. Du må tale med William. William? Jeg troede, han var vokset for den slags for længe siden. Gud, nej, det er Bimmer. Jeg kan kende hans streg. Bimmer? Ja, de siger også hen i børnehaven, han har masser af talent. Måske ville man blot ønske sig, at han valgte nogle andre emner. Jamen, hvor pokker, Karl, er vi da alle sammen tegnet den slags? Det vokser han fra. Jamen, ikke så livagtigt. Prøv at se den der. Den er meget skæg. Taget lige på kornet. Han har talent, det må man sige. Ja, de siger også hen i børnehaven, han har masser af talent. De ville bare ønske, at han ville vælge nogle andre end biler eller futtog eller sådan noget. For det her, det kan man jo ikke vise frem for nogen. Ej, hvor det. Kunne du tænke dig, at min mor sidder og kigge på den der? Nej, det var måske ikke så godt. Nej, vel. Og der er jo ikke noget ved at have sådan et talentfuldt barn, hvis ikke man kan prale lidt med det. Du skal se, hvad min søsters Viggo han tegner. Den samme dødssyge firkantede ko set fra siden. Og det har han gjort i 3 år. Bimmer, han er meget dygtig. Du burde gøre noget ved det. Skulle jeg? Ja, du er da barnets far. Sådan da. Jeg tror sgu, det er den børnehave. Jeg har aldrig rigtig haft fidus til den. Der er for meget skæg og bare fødder dernede. Der er ikke noget i vejen med den børnehave. Den er ved været skrevet op til i 3 år. Næ, du, jeg tror snart, det er dine blade, han har kigget i. Ej, hør nu. Jo, sådan er det. Og hvordan skal han også blive anderledes, når det er den eneste påvirkning, han får fra sin far? Hvad vil du have, jeg skal gøre? Ja, du kunne jo for eksempel give ham noget smukt at se på. Jeg kan huske, da jeg var lille, så havde min mormor et lille maleri hængende i sin stue. Jeg husker det lige så tydeligt. Stemningen ved åen hed det. Det var en andemor med hendes 7 ællinger. Sådan et skulle Bimmer have. Det havde jeg. Og det er derfor, jeg er blevet så harmonisk. Hvad har du gjort? Jamen, Carla, det er jo noget vrøvl. Jeg har da givet Bimmer en masse. Anders Andblad og alt muligt. Ah, ja, der ser man, hvor snæver din horisont der. Det synes jeg, at du er den eneste, der læser den ud på toilettet. Når jeg ser til Olsen, han forstår det. Ja, han læser måske Finanstidene. Nej, men han har købt et billede. Han ved, hvordan man skal påvirke et barn. Halløj, det er mig. Ellen. Ellen. Dag, William. Hvor mor? Hun er i biffen med for Clausen. Hun er hjemme ved sugetiden. Nå, jeg har noget til dig. Hvad er det? Noget til at hænge på væggen. Den er mægtig. Er det den Jimi Hendrix-plakat, jeg har snakket om? Hvad? Nej, naturligvis er det ikke det. Det er kunst. Jeg synes du ikke, vi har nok af det? Jeg vil hellere have haft en plakat. Send nu her. Hvad mener du? Det er bedre end Jimi Hendrixen. Er du sikker på, at det er et billede? Det kunne godt ligne en tegning til bybanen. Tror du? Ja, det er jo ikke helt almindeligt. Ja, du er taget godt i skægget, hvis du har betalt penge for det. Det er kunst. Jeg fik det for 3 bajer på et værtshus. Og manden, der solgte mig det, sagde, at det var kunst. Mange penge værd. Jeg måtte bare ikke sælge det de første 5 år. Der er heller ingen, der er tosset nok til at give penge for det de første 5 år. Nu skal det ikke være fræk. Når der kommer ramme om, og vi hænger det op på væggen, så ligner det i hvert fald et billede. Ja, kom her og hjælp mig. Så kan vi blive færdige, til mor kommer hjem. Jeg skal læse lektier. Jeg var henne hos lægen med Bimmer i dag. Han sagde, at det var ikke noget. Ha, ha, ha. Gud, er dig, Larsen? Jeg troede, det var Egon. Ja, det kunne jeg forstå. Han er altså ikke kommet hjem endnu. Nej, det kan ikke være længe, fordi han ringede fra hovedbanen for 2 minutter siden. Du kan bare sætte dig ind, så går jeg ud til kartoflerne, så kan du vente. Ja. Hvad er det, du har med? Et maleri. Egon sagde forleden, at han var meget interesseret i godt maleri, og da jeg har gode forbindelser til en anerkendt kunsthandler, så tænkte jeg, hvad mener du? Godt, ikke? Du godeste! Ja, ikke? Det kunne godt ligne en jorden, men det er det altså ikke. Det er en ægte H.W. Sørensen, men der er ingen tvivl om, han er meget stærkt påvirket af Cobra-gruppen. Ja, jeg ved ikke, hvad han er påvirket af, men det skulle han i hvert fald holde op med, for det kan da ikke være sundt. Meget personligt i sin farvevalg. Ja. Virker stærkt. Ja, det tør siges. Jeg tror, I vil komme til at holde meget af det. Det kan jeg godt fortælle dig. At ikke alene bevarer billedet sin værdi, men det bliver mere og mere værd for hver dag, der går. Det er lige så godt som at købe en aktie i ØK. Ja, det er meget godt med alt det der. Men sig mig, har vi købt det?
Nej, ikke ligefrem købt det, men Egon har givet mig sit tilsagn. Ja, for jeg kan godt sige, at hvis det billede skal hænge i min stue, så flytter jeg hjemmefra. Nej, Carla, der er ingen tvivl om, du vil vende dig til det. Det er med god kunst, som det er med kammermusik. Man skal langsomt vende sig til det. Ja, jeg ved ikke noget om, hvad god kunst er. Men det der, det ligner i hvert fald indvolde. Jeg tager overhovedet ikke være alene med det. Hvis jeg har forstået det ret, så er du ikke særlig interesseret i at købe det billede. Du har forstået det ret, Larsen. Halløj, Carla. Da, Egon, det var godt, du kom. Jeg tør overhovedet ikke være alene med Larsen og det billede der. Dag, Larsen. Dag. Ja, jeg gjorde, som du bad om, at tog et billede med hjem fra kunsthandleren, men jeg er ikke helt sikker på, at det er faldet i Carlas smag. Ah, tag ikke det så tungt. Lad mig se på det. En ægte H.W. Sørensen. Føj for den lede. Det ligner et postbud, der er kørt over toget. Nej, det synes jeg nu ikke. Det er der for meget grønt til. Smag og behag er jo forskellige. Ja, det må jeg selv om. Om 2 år er det billede her mindst det dobbelte værd, men bevares, så beholder jeg det selv. Det må du undskylde, det var bare fordi vi gerne ville have et billede, vi kunne holde ud og se på. Og Bimmer, det er mest for hans skyld. Ja, for Bimmer, han vil ikke lige spor harmonisk at leve sammen med det der. Desuden så kan han selv lave noget, der er meget bedre. Selvfølgelig. Men jeg har købt et billede. Har du? Mm, der var en udstilling på hotellet, så benyttede jeg lejligheden, da jeg havde 5 minutter. Det var godt, Egon. Nej, nu skal du se, Larsen, hvordan et billede skal se ud. Jeg håber, det er noget med vand. En lille å og dårdyr dernede fra drik. Nej, det er det nu ikke. Det her, det er virkelig kunst. En ægte Helge Hansen. Jeg fik ham på 350 kroner med rammer og moms og det hele. Hvad siger I så? Det er lige sagen, hva'? Hov, Carla, hvor skal du hen? Hvad fanden gik der ind? Jeg har på fornemmelsen, at Carlas smag går i en anden retning. Det er sgu da et godt billede. Du kan da i det mindste sige, hvad der er i vejen. Der er det i vejen, at jeg ikke vil have det billede. Olsen er et hængende nøjagtig med ind til. Har Olsen? Dag, Egon. Du har vel ikke en lille stykke snor at se. Helge Hansen. Jamen Olsen, jeg lover dig, jeg anede ingenting om, at du havde sådan et billede. Så er det en forfalskning. Der er lov om den slags maleriforfalskere, der sender kopier af gamle kunstværker. Det er internationale bander. Han sagde, det var en ægte Helge Hansen. Så er han i lidt tog med banden. Meld om til politiet. Og jeg har lov til at indskyde en bemærkning. Det der billede er en såkaldt fidus. Fidus? Det er svindel. Det er en fidus. Der er maler, der lever og laver den slags historie serie. For pokker. Jeg har givet en formue for det. Hvor meget om du spørger? 650 kroner. 650 kroner. Man kan da ikke købe kunst for 650 kroner. Mit der koster 3.000. Det er endda billigt. Jo, har du givet 650? Ja. Jeg har kun givet 350 for det. Så er du i hvert fald blevet snydt. Så skal jeg da nu da lige med lære på noget andet. Mig skal man ikke gøre til grin for mine egne penge. Værsgo, Olsen. Er det stort nok? Jeg vil ikke have din snor. Jeg vil overhovedet ikke have mere med kunst at gøre. Det kan du hilse at sige fra mig. Ja, det er ikke mig. Nej, men du omgås dem. Kunsthandler, bare svindler. Se det der. Det er et kunstværk, sagde de. 3 bajer, offrede man, og ramme. Og ved I, hvad det er? En plan over bybanen. Ja, man er til griner, men det er slut. Ja, det kan du hilse at sige. Olsen er færdig med kunst. Al kunst er svindel. Gud, hvad gik der dog af ham? Olsen bliver altid så ophidset, når han bliver snydt. Han har fået sig en lærestreg. Han kunne bare købe hos en anerkendt kunsthandler, så var det aldrig sket. Kunst er ikke sådan, der har med at gøre. Nej, det tør siges. Og hvis I så vil være så venlige at fjerne jeres væmmelige billeder, så vi ikke får vores fordøjelse ødelagt, så kommer jeg med maden. Farvel, Carla. Så, nu er jeg her. Du må undskylde, men jeg vidste ikke, det var en hele aftensfilm. Har du fået noget at spise? Jo, William og jeg har taget et par spejlæg. Nu må du ikke være sur. Det var sådan en dejlig film. Og du kommer også tit sent hjem. Det er heller ikke delen. Jeg er bare bitter. Vi er blevet holdt for nar. Hvor er vores billede? Ja, det er netop det. Det var ikke noget billede. Det var en fidus. Vores dejlige billede? Ja, det går morgen, der måtte sige delen. Men jeg har taget fejl. Det er ikke en skid værd. Der findes flere tusinder af den slags. Carla Egon har et nøjagtigt mage til. Det er et rene svindel og humbug. Ja, lige til at smide ud. Smide ud? Vil det sige, du har smidt det væk? Ja, jeg har kasseret det. Det står forløbig ud i gangen.
Lad være det, du gør. Skal du nu også genere mig? Nej, min ven. Det vil jeg ikke. Men det billede er også mit. Og jeg kan godt lide det. Og det kunne du få øvrigt også i går. Jamen, det var før Egon fik et magen til. Ja, det bliver billedet vel ikke anderledes af. Det er en fidus. Det er ikke noget værd. Jamen, hvad så? Hvis det var det, det kom an på, så kunne du lige så godt indramme 500 kronesedler og hænge dem op. Ja, altså. Hvis man havde nogen. Det ville ikke være nær så pænt som vores billede. Og nu skal du lade være med at være sur. Du har jo selv sagt, at kunsten skal ud til folket. Nu går jeg ud og laver te og ostemad, så snakker vi ikke mere om det. Undskyld, Carla. Goddag. Jamen, Gud, hvad er det dog sket? Vil I ikke komme ind? Jo, tak. Det er litografi. Har du det stadigvæk? Lito, hvad for ja, noget? Det billede, Olsen kom med dengang. Ikke om kom hjem med det billede, som Olsen havde. Nå, det? Det, der var en plan over bybanen? Ja, netop. Ja, nej, det ved jeg ikke, hvor jeg er. For det gav jeg Bimmer tegne på. Han tegner på alt muligt. Gav du Bimmer det? Jamen, så ligger det måske her. Tak. Det tilhører privatlivet. Jamen, Carla. Nej, Bimmers tegninger skal da ikke snas i. Især ikke nu, hvor han er begyndt at tegne helt anderledes. Jamen, Carla, det drejer sig om et uvurderligt kunstværk af Scholler. Den her der, det er kunsthandler Hallandsen. Goddag, Carla. Han har haft indbrud, og det billede var blandt andet blandt de stjålne. Jeg repræsenterer forsikringsselskabet. I dag var jeg henne i kunsthandlen for at lave en opgørelse. Så kommer jeg til at huske på det billede, som Olsen kom med. Det var blandt de stjålne. Carla, du må hjælpe os. Ikke alene for kunstens skyld, men der står mange penge på spil. Vent lidt. Jeg tror, jeg ved, hvad billedet er. Ja? Her er det. Planen over bybanen. Gud, vær lovet. Og signaturen er intakt. Ej, men bagsiden. Hvor kan de gøre sådan noget? Hvor kan de gøre det? Hvor kan de give et barn lov til at bruge et litografi af Scholler til at male på? Må jeg være her? Jeg synes, det Bimmers kro er meget pænere end det skribleri der. Ja, men det går også nok. Jeg mener, så ikke bare forsiden er i orden og tryknummeret og signaturen. Vi kan bare vende billedet og sætte et stykke pap på bagsiden, ja. Ikke? Nå, ja. Jamen, så tak. Ja, tak skal du have. Det var godt, vi klarede det. Gå I med Bimmers kro. Hvad? Jeg vil ikke, at der ikke sådan går med et af vores billeder. Carla, vi går ikke med Bimmers ko. Vi går med et litografi af Scholler. Ja, det kommer vel an på, hvordan man vender billedet. Jeg synes altså bedst om den side, hvor Bimmers ko sidder. Det er da ikke sikkert, vi vil af med den. Carla, når nu Bimmer har tegnet på et andet kunstværk. Kære frue, jeg tror, vi ordner det problem meget nemt. Jeg drømmer selvfølgelig ikke om at overtage unge herre Bimmers kunstværker uden at betale for det. Hvad ville de synes var passende? Ja, det ved jeg ikke rigtigt. Altså, vi gav jo 800 kroner for kronhjorten der, så... Nej, men måske er Bimmer ikke så dygtig endnu. Skulle vi sige 50? Nej, det er helt sjovt, det her. Måske har de lyst til at se nogle flere af Bimmers tegninger. Nå, nej, det er jo ikke så godt. Så siger vi 50. Vær så god. Det er en skam, man ikke har signeret endnu. Gud ramme, det er jo Olsens. Hvem er Olsen? Det er den herre, der kom med billedet. Han gav 3 pilsner for det. Så må vi også have fat i ham. Han sidder over i rottehullet. Maja? Så de kan se, at vi er ærlige folk herude. Ja. Ja, jeg havde jo nok en tydelig fornemmelse af, at det var et værdifuldt kunstværk, jeg var faldet over. Men havde jeg vidst, at det var en Scholler. En Scholler, ja. Så er jeg naturligvis fattet mistanke. Det er jo ikke værd, da Scholler jeg går for 3 bajere. Lad du bare ved, Olsen. Du troede, det var en plan over bybanen. Det skal du ikke blande dig, lille Maja. Du har ikke forstand på kunst. Ja, nu hvor der er så meget ekspertise til stede, så kunne jeg måske få et savkyndigt skøn over, hvor meget dette her er værd mellem brødre. Emma har i tidernes morgen modtaget dit billeder som pant for ubetalte regninger. Ja. Jamen, det er jo
hele Amager-gruppen, der er samlet her, hva? Ja, de blev jo aldrig rigtig sådan noget. Sig mig, hvor er kalven? Der er sgu da ingen, der gider klo på de skæve benede kvej. Nej, jeg vil også nok sige, at ren kolo Naris, så repræsenterer disse billeder ingen fornyelse. Snart tvært imod. Nej, der er jo Basse. Han lovede nu så meget en gang, men så gik han i hundene. Nej, men det er jo Poul Nielsens kalv. Nå, endelig med en, der kender ejerforholdet. Så kan hun måske få sendt ud efter en dyrlæge. Du tror altid, du er så morsom, når du kalder Gud over uskyldige. Den kalv kan jeg så godt lide. Der er noget helt menneskeligt over den. Ja. Så er det et spørgsmål, om det er mig, der ligner kalven, eller om det er omvendt. Poul Nielsens kalv. Sig mig, er den til salg? Ja, med glæde. Den og alle de andre. Jeg siger, taler om den kalv, som om det var en gammel bekendt. Jamen, det er det også på en måde. Fordi Poul Nielsen var elev af gamle Philipsen. Preben, det ved. En meget fremragende dyremaler. Og der går en historie om den her kalv. Den var sådan et særligt eksemplar af racen. Skrutrykket og skævbenet af de andre kalve drillede den. Og den gik for sig selv udstødt af flokken. Men der var noget særligt ved den. Den havde personlighed. Poul Nielsen forelskede sig i den og begyndte at male den. Og det siges, at den kom hver dag selv og stillede sig op. Jamen, den formelig nød, og man tog hensyn til den. Ja, historien endte med, at han fik den serveret på krogen. Det skal være blevet nogle helt fortræffelige wienerschnitzler. Det har været en udmærket dag, Larsen. Selvom jeg må tage det der juks med i købet, men hvad jeg skal som nok komme af med det, bare man offrer et par ordentlige rammer på den. Og Larsen, ja, jeg tror sgu alligevel, vi skal tage snakke lidt om den livsforsikring. Tak. Nå, nu må det vist være min tur til at give en lille en, hva'? Ja, spil med aldrig regne med at få penge på de skillerier. Oh, tak, Emma. Ja, der kan du alligevel se Olsen. Det var mig, der fik ret med hensyn til, hvad det var kunst, ja. Det betyder alligevel noget, at man er vokset op i et kultiveret miljø. Har var overhovedet ikke talt om kunst. Nej. Har var talt om wienerschnitzler. Ved de hvad? Jeg glemte dig, herr Olsen. Du skulle have en lille erkendelighed for sin hjælpsomhed. Mm.